Føj, her stikker. Jeg synes, du har lugter godt, Bobo. Og så det synes du. Jeg skal vise dig, hvad man gør ved sådan nogle kager. Kom, Bobo. Og du var faktisk julemanden, der var dommer til konkurrencen. Det var faktisk min tipoldemor, der gjorde mig til husnisse på glad. Hvad er det? Pas på, den er meget farlig. Du må ikke lege med den. Nej, det gør jeg ikke. Jeg søgte faktisk ind på den hemmelige nissestyrke. Nisses formål er at bevare juleglæde, men det er også det, jeg gør, når jeg kommer igen. Og jeg blev afvist, fordi jeg manglede mod. Nå da. Tror du, jeg kan blive en hemmelig nisseagent? Nej. Hvorfor ikke? Hvad er det? Det er en hemmelig trylleformular. Hvis man bruger den, kan man udrydde julen overalt. Nej. Udrydde julen? Det går jo ikke. Bare rolig. Vi har en plan. Der er ingen, der får lov at udrydde julen på vores vej. Kom med.